min passion for ure kom i en meget tidlig alder. Der var en lille dreng, der gik jeg meget op i ure. Senere hen på en rejse i Saudi Arabien 2005, der faldt jeg for et rart ur. Mit første automatikur med schweizisk værk. Og siden den dag, der begyndte det at blive Omega, Tudor, Rolex, AP, Patek. Og så kunne det bare ikke blive bedre. Den største udfordring har været at kombinere min passion for ure og gøre det til et erhverv, hvor jeg fik åbnet sådan en butik og blev selvstændig, hvor folk kunne komme og lave trygge og sikre handler og få nogle råd og vejledning. Hvad skal man købe, og hvad skal man ikke købe, og hvad ser ure for dem? Det var en udfordring at holde de folk, som ønsker dit ur, uden at betale for det væk. Man ser jo tit, hvor folk bliver enten rullet, eller så får de købt et fake ur, eller betalt med falske kontanter, eller forkerte overførsler. Så alt det her har jeg prøvet at kæmpe imod. Grunden til, at jeg har kunne lide at gøre det her, det har følt rigtigt at hjælpe folk med at lave gode og trygge handler, så folk ikke bliver snydt, fordi man ønsker jo ikke selv at blive snydt. Opfordret til at gå all in og åbne mit eget sted og få en lille butik. Og det tog jeg så imod. Her står vi så på Grønnegade 41, har åbnet min butik, hvor vi sælger luksusvarer. Det er ikke bare ure, vi har også tasker, smykker og lidt af hver. Vi er specielt stærke inden for Rolex. Vi har Patek, vi har AP, og her kan folk komme og lave sikre og trygge handler. Man behøver ikke købe for at komme ind, man kan også bare komme og kigge og få råd og vejledning.